laver du? Kom nu bare. Har du tingene? Jeg tog lidt af hvert. Godt. Er du sikker på det her? Vil du til den koncert eller ej? Ja, okay, men... Og har du måske 800 liggende til billetten og toget? Ja. Så kom. Klar. Klar. Wow! Hvad fuck laver du? Jeg brød ind for fanden. Jeg skulle da ikke sådan der. Tasken, for helvede. Nå, ja. Hvorfor har du pakket det her lort? Forklædning. Jeg kan sgu da stadig se dit ansigt. Og her er alligevel heller ikke nogen. Jeg var spejder, okay? Hvad laver du? Tag nu for helvede den hue af! Hvor kender du egentlig det her hus fra? Er det ikke lige meget? Kender du dem, der bor her? Det er min fars hus, okay? Hvorfor rører vi din far? Kan du ikke bare spørge ham om penge? Han er alt for travlt med sin nye familie. Er det så din søster? Han søster. Men altså, skal vi så finde nogle penge eller hvad? Han plejede altid at kontant og liggende, dengang jeg var lille. Okay, hvor? Der er nok et kontor et eller andet sted. Har du aldrig været der før? Hey, se her. Fuck. Hvad gør vi? Yeah.
kom så for fanden. Fuck. Den stod fremme. Hvad fanden gør vi? Jeg troede slet ikke, at han... Vi springer ud af vinduet. Hvad? Er du sindssyg? Hvor kom vi ellers væk herfra? Det er jo bare min far. Men var ikke uvenner? Måske ikke alligevel. Hej far.